Er alt værktøj fra Temu noget værd lort, der er lige til at smide ud? Eller kan man rent faktisk købe noget godt? Og det er lige smidt over, der var ikke noget Temu lort. Den kunne bare holde til det. Det var bare demonstrations. Jeg har gennem tiden købt mange ting på Temu. Noget har været lort, men andet det har faktisk været ganske brugbart. Som for eksempel den her kantfræser. Makita-lignende ting. Den købte jeg for små 3 år siden. Den fungerer super fint. Den har ikke så mange kræfter, men til at fræse nogle kanter af på skærebrætter og sådan noget, jamen, der er den genial. Og den kan tage både 6 mm og 8 mm fræsjern, så win-situation. Den har været god. Men det er ikke den, vi skal snakke om nu. Det, vi skal snakke om nu, det er mit sidste køb på Temu. Sådan en lille sag her. Og hvis du ved det, så ved du det. Om der ikke ved det, det er et anslag til tværsnit på rundsaven. Jeg har længe manglet det. Jeg har en slæde til at lave tværsnit, men den er alt for stor og uhendig til mange ting. Og sådan til mindre ting, der er sådan en her, som er genial. Og nu har jeg købt sådan en på Temu. Og så skal vi se, om der er noget her. Indpakningen. Den er jo faktisk ok. Det er jo ikke sådan, det er ikke bare en plastikpose, hvor det hele der ligger og rasler rundt i og bliver slået i stykker. Altså det er sgu pakket, det her. Det kan jeg godt lide. Og jeg skal lige sige, at jeg har pakket den ud før. Så jeg blev ikke lige overrasket. Selve anslaget. Jeg kan sige om det. Jamen det ser sgu godt ud. God kraftig kvalitet. Hele vejen igennem. Og kan indstilles hakvis. Op til 60 grader. Så det er jo genialt. Missing detalje. Og så er der sådan en lille siger jeg, et messing håndtag. Og det her, det er ikke et eller andet hulrør. Det er massivt messing, den er tung. det vidner om kvalitet, sådan noget her, synes jeg. Se, nu er den samlet, og så er det jo egentlig bare at prøve den. Så den glider der sådan ok. Jeg synes måske det her, det er for tæt på selve bordet. Det kunne jeg godt have tænkt mig, at det var bare en halv millimeter over bordet. Men den skuer på bordet. Men ellers så kører det ok. Og så er der lidt lal, men det kan man jo justere ud med de her skruer her. Jeg skal have nogle briller på igen. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Der er sådan nogle justeringsskiver, men det er sådan, når man spænder dem, så åbner de sig, og så spænder de ud mod selve bordet. Så jeg tror bare, de skal lige spændes til, så lige så stille. Så er der overhovedet ikke noget sløv i den her, og den glider stadigvæk. Der var bare en ting, der lige fangede mig lige før. Det var det der. Det er det styre her, der sætter her. Det ryger ud over kanten, og så falder det ikke naturligt tilbage. Men mindre jeg laver et eller andet bræk, så jeg trykker den nedad. Og det er faktisk lidt dumt, fordi saven stopper
her. Det vil sige, at jeg skal køre herud til, og så kommer den ud over kanten og hægter sig. Det er lidt dumt. Det gider jeg ikke. Så den tror jeg faktisk, jeg piller af. Lige indtil videre i hvert fald. Jeg ved heller ikke, hvor nødvendig den er. Den. Men jeg synes da bare, at vi skal prøve den. Og til det har jeg en valnødsklods og et. Jeg tror faktisk, det er horn. Det er det også. Prøv at lave det. Lige et enkelt tværsnit eller to. Se, hvordan det går. Og om den passer. Jeg har ikke lavet nogen justeringer på den anden. Den er det der. Altså, så den ikke ligger og laller ned i skinnen. Eller i noten der. Det skal prøves. Men i en ordentlig højde. Altså, det kører jo godt. Nu skal vi så bare se, om det er i vinkel. Det skulle jo helst være i en perfekt 90 graders vinkel, hvis det er den her, den er lige. Den går ud fra den af. Det ser den ud til at være. Lad os se. Jeg er sgu imponeret. Jeg ved ikke, om jeg kan fange det her. Kommer absolut intet luft imellem. Den her vil jeg sige, den er så tæt på at være så 100% i vinkel, som den nu kan være. Og det er lige ud af æsken, der ikke er justeret noget. Prøv med en, der er lidt mere massiv i det. Se om det giver noget andet resultat. Det er fænomenalt. Det er utroligt. Det her. Der er bare intet luft imellem. Den er 100%. Jeg kan simpelthen ikke se noget luft. Det var da fantastisk. Lige så forsigtigt. Så lige en 45 graders vinkel også, så det er vi vel aldrig leveringsdygtige i. Det her, det er bare 45 grader spot on. Er det ikke? Så ikke sådan noget? Lige prøve en anden. Der var den. 45,1 grader. Nu kommer jeg til at skubbe med fingrene. Men... Altså, jeg skulle gevaldigt, kan jeg skulle sige det til alle de der haters og nejsiger, der findes derude. Den her, den virker. Og den er fra Temu. Og den har kostet 250 kroner. Er det ikke vanvittigt? Altså, hvordan fanden kan man lave et håndtag i massivt messing, der er lavet så godt? Så detaljeret og pænt. Hvordan kan man lave det for under 250 kroner? Det forstår jeg simpelthen ikke. Og ikke nok med det. Der er sgu 2 af dem. Altså, jeg forstår ikke, hvordan de kan lave det. Og den er bare præcis. Det skal jeg lige hilse at sige. Så, altså. Nu er det svært at se, fordi jeg står med og kigger op i lyset. Men
Den er bare perfekt. Og den her i 45 grader. Prøv at se. 45,05. Nej, 45,1, ja. Og så en tiendedel grad fra knapperne op. Det er jo fandme vanvittigt. Altså, og jeg har ikke lavet nogen indstillinger på den. På den her, selvfølgelig. Det er lige ud af æsken og direkte i saven. Det eneste, jeg har indstillet, det er de her tre skruer her. Så den ikke lægger laller ned i skinnen, eller ned i rillen. Jeg er imponeret. Konklusion. Det her, det virker.